Ja, så valgte jeg at beholde en beachparty, hvor vi har valgt at køre stranden ind på skolen, som sagt. Kantinen den blev fyldt med sand, og der kommer en kæmpe bar, som f.eks. indeholder det. Mokai er det. Mokai og vodka. Og der kommer en DJ, og DJ'en det er DJ Kato, der kommer og spiller i to timer for os. Og så lidt af, ja, så skal man lidt stress på, kan man sige, at man skulle være klædt ud som en beach fire og beach dreng. Billetten kommer til at koste 100 kroner, og hvis man vil være fri bare hele natten, så vil det koste 200 kroner. Kato han kommer og spiller, og så vil valgte at lave en hemmelig sang, som også skal komme og spille. Så har vi en billet. Så har vi, vi har lavet det hele i en, så man kan, så vi kan holde øje med, hvor meget vi har. Så der har vi nogle, altså der tilbud for donen, og vi har, billetter, hvad vi har taget af dem. Og der er simpelthen valgt at købe hvor mange, altså vi mange, mellem 200 og 500 arter, vi kan sælge. Og det koster 100 kroner, det er cirka 35.000 bare sådan. Vi ved jo ikke, hvor mange der kommer. Og fri barbillerne har vi der. Hvor meget det er så? 3.000. Og det giver så et overskud på 110.000 alt i alt. Og så, hvis vi ruller ned, så har vi, så har vi valgt at lege lys udefra. Lys til lyd. Det kommer så til at koste 2.995. Og så har vi have noget pizza, og noget øl, og noget bukkake, og cola, og en hel masse andet. Og noget champagne. Og så har vi nogle snacks, og vi har noget plastiktilakner, og Kato kommer, og han koster så for 2 timer. 24.000 i alt. Og så har vi fandt billetter, lokaler, og sand. Har vi så valgt det til 10 tons, har vi valgt. Og nogle palmer. Og det giver så udgifter i alt på 43.893, og det giver så et overskud på 66.107 kroner. Det er sådan vores budget. Og billetter. Hvis det er en publisher-fil, kan I ikke åbne på det der? Ja, så har vi et problem. Ja, så ser vi lige bagefter. Men der har vi i hvert fald lavet en plakat. Og så har vi lavet 2 billetter, hvis du køber enten 100 kroner eller fri bar til 200, så man kan se forskel, og man ved, at folk har fri bar. Det var det, vi havde. Yep. Tak til jer.